anbefaling. Jeg vil anbefale Søren Ulrik Thomsens En hårnål klemt inde bag panelet, som er hans nye bog. Han er jo nok mest digter, men han har skrevet nogle essays her, som er helt fabelagtige. Og han er jo en gammel 60-årig mand, og jeg tror, at han taler ret meget til min indre 60-årig mand. Han er også ret gammel indeni. Han er sådan, savner de gamle dage, nogle billeder. Og han er helt exceptionel til at male billeder med ord. Så man får sådan et tungt hjerte, når man læser det. Men bliver stadigvæk opmuntret, fordi det er så smukt, det han skriver. Tjek den ud. Søren Ulrik Thomsen.